gummikugler, der bliver skudt på demonstranterne i Egypten, de er produceret i USA. Mubarak er USA's mand. Egypten er bevæbnet til tænderne med våben rettet mod sin egen befolkning, og de er alle sammen produceret og betalt af USA. Mubarak er placeret i Egypten af USA for at skabe et terrornetværk af frygt, for at holde alle Mellemøstens befolkninger under fode, holde alle Mellemøstens befolkninger undertrykt. Men det her jerntæppe af frygt og undertrykkelse er ved at slå revner, og det er Tunesiens skyld, det er befolkningerne i Egyptens skyld, og vi skal sende en stor tak og en stor knyttet næve til dem, der laver oprør i Egypten og i Tunesien. Men Egyptens befolkning sender også et kæmpe signal til os her i Europa. I Europa står vi over for spørgsmålet. Skal vi acceptere fyringer? Skal vi acceptere ødelæggelse af vores velfærd? Skal vi acceptere at komme til at leve i fattigdom? Egyptens befolkninger har sagt nej, og vi kan også sige nej her. Egypten sender et kæmpe signal af håb over hele Mellemøsten. Der er intifada i Palæstina, og der er intifada i Egypten, og vi vil en global intifada. Vi vil en verden ikke for kapitalen, ikke for krigen, ikke for racismen, men for befolkningerne er for krig. Global intifada. Down, down, Hosni Mubarak! Down, down, Hosni Mubarak! Down, down, USA! Down, down, USA! Down, down, Israel! Down, down, Israel! Viva, viva, intifada! Viva, viva, intifada! Tak for ordet.